What is it that you want me to do? Det er stadigvæk dernede, et eller andet sted dernede. Oh my god. Er det den alien, eller? Okay, det er et eller andet dernede. Der var et display dernede. Jeg tror, det er det display, jeg skal hen til. Men det er sådan, at jeg har lige lyst til at save en gang mere. Jeg kan høre den. Eller høre ham. Fuck, der er så mange lyde, mand. Jeg kan både høre en af de der onde robotter, og så kan jeg høre den alien der i venstre. Ja, der er to nu. Lige til højre for mig. Oh no, jeg ved bare ikke, hvad skal jeg gøre? Save. Kom nu. Hvad gør jeg her nu? Oh. Han så mig ikke vel? Hvad fuck er det, jeg skal gøre? Skal jeg bare slå ham ihjel? Uden at alien hører det? Eller er det alien? Det er to personer, jeg kan se på min Game Boy, og jeg ved ikke. Altså, nu har jeg jo lige gemt, så skal jeg bare tage chancen? Prøv at slå her ned. Med min stun-baton. Som vi ikke har prøvet før. Eller hvad med noisemaker? Kan jeg bruge det? Prøver. L2 aim. Kommer han op og træffer igen. Jeg ved ikke, hvad jeg skal. Gå lige der. Okay, hvis han går nedad til venstre der. Det ved jeg ikke, om han gør. Hvis han gør det, så tager jeg ham. Så tager jeg ham bagfra. Det gør han ikke. Han går bare derned. Jeg ved ikke, hvad jeg skal. Åh nej. Jeg venter lige med det her. Kommer han den her vej? Eller den anden vej? Så jeg skal gøre det her på tid, eller hvad sker der? Åh nej, mand. Hvilken vej går han? Jeg tror også, jeg bliver nødt til at slå ham i stykker med den her. Nej. Fuck. Shit. Jeg skal altså lige reload. Eller hvad? Yep. Nej, gå nu væk. Nej. Så sidder jeg fast i et eller andet. Fuck nu af. Nej, så rammer jeg ikke. Fuck. Hvorfor har jeg kun ét skud ad gangen? Så rammer jeg heller ikke der. Altså, det er simpelthen...
Nu vær, lad nu være, gå nu væk. Hallo. Hallo. Jeg vil gerne have min pistol igen. Hvad fuck sker der lige på det her? Nej, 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 nej. Hvorfor gider den ikke at gøre at skyde? Du skal ikke sidde fast. Sådan. Fuck me way. Hvad fanden skal jeg gøre? Skal jeg bare distrahere ham eller hvad? Eller hvad sker der? Man. Jeg tror også, jeg skal destruere ham på en eller anden måde. Jeg skal lige se her, hvilken måde der måske er bedst. Men hvis jeg tager den her stuntbaton, og så tager ham bagfra, kan jeg ikke det? Det burde man sgu da godt. Nu ved jeg selvfølgelig ikke lige, hvor han er henne. Så nu skal den alien ikke lige komme lige nu. Det har jeg faktisk ikke lige brug for. Hvis jeg bruger den her stuntbaton, hvis han ikke ser mig. Det måtte jeg jo godt kunne gøre. Oh no. Oh no. Dang it. Kommer ikke herop, vel? Oh nej, oh nej, oh nej, det er alien. Fuck! Jeg ved ikke, hvordan jeg skal gøre det her overhovedet. Fuck. Jeg fik ham. Fuck, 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 fuck. Så er det jo bare den skide alien. Fuck, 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 fuck. Jeg fik ham. Jeg ved ikke lige, om jeg skal gå hen og save. Det tror jeg lige, jeg vil gøre. Fuck, nu har jeg ingen skud tilbage. Fuck, den er tæt på. Ej, man. Det er ikke en skid før det her. Nej, den er tæt på. Igen. Det har den været hver gang, vi har været her. Så har den været tæt på. Shit. Ja, prøv at se, det drøber derned fra. Fuck. Så jeg tror lidt, det er fordi, hvis jeg går den vej, så tager den mig bagfra. Jeg skal lige har reloadet. Men jeg har kun et skud. Dang it. Fuck, fuck, fuck. Kommer det nu herhen, alien? Godt, vi lige har savet, mand. Jeg tror, den kommer her hen af. Problemet er bare. Problemet er bare, lige så snart jeg går derud og begynder at knække den der kode, så lige pludselig kommer den alien lige og tager mig bagfra. Og det har jeg virkelig ikke brug for.
Okay, vi tager chancen. Yep. Okay, lad os se. Den. Den. Og den. Please. Please, please, please. Please. Ja, der er ikke noget sted, jeg kan gemme mig her. Hurry! Men det er jo ikke særlig godt, når det er, at så må vi se, om jeg kan huske vejen. Nej, fuck! Nu skal jeg til at gøre det lort igen. Okay, så meget må jeg åbenbart ikke hurry mig. Det var ikke sådan, han mente med hurry. Men det gør ikke så meget. Jeg gider ikke cut her, fordi at jeg saved jo lige efter, jeg har havde klar ham, manden der, robotten. Åh, mand. Jeg ryster. Men det er altså bare dernede, og så lige klare den, eller knække den her kode igen. Men jeg håber, I kan se, jeg der ikke har spillet det her spil, at det er sådan noget, man får lange løg af. Især hvis man lige har glemt det at gemme. Helvede, mand, de lyde der. Nej, den er tæt på. Shit. Gå nu væk! Jeg kunne høre den. Ej, mand. Kom nu. Prøv igen. Der. Og tre. Hvor er den henne? Hvor er den henne? Den er der. Og den der. Godt. Kom nu. Åben. Var det ikke meningen, at skulle åbne den der dør? I'm clear. Jeg prøver igen. Det kan jeg så ikke. Gå nu ned. Årh, jeg hader det her, mand. For jeg ved ikke, om jeg skal skynde mig. Nej, det sker så ikke. Fuck nu af. Okay, nu laver jeg lige sådan et jump cut der. Okay, nu er vi her igen. Så jeg tror lige, jeg skal holde øje med der, hvor alien den savler. Hvis I forstår ned fra de der vents. Der er nogle steder, hvor det bare drøber ned fra. Fuck. Det er lige herhen. Lige ud. Der er der en vent, hvor det drypper ned fra. Fuck. Don't do this to me. Vi kan ikke komme den her vej, vel? Det er bare lidt irriterende, fordi det var den her vej, vi kom fra. Hvorfor kan vi ikke komme herud? Jeg har prøvet at være henne med safe station, det kan jeg heller ikke. Det var fordi... Åh, shit. Den er lige derhenne. Okay, så hvis vi ser på mappen her. Det vi skal, det er ned ad den her gang. Hele vejen ned. Og så skal vi udenom. Og så kan vi komme derhen. Så vi skal hele vejen ned i gangen. Jeg tror det ender med at det er det, vi skal. For helvede, mand. Den er så tæt på. Altså, det er... Jeg kan godt lide det her spil. Men det er bare fordi, de her ting, de kan godt blive... Det kan godt blive for meget det samme. Fordi der er jo ikke rigtig noget nyt. Åh, nej. Du så mig ikke, vel? Åh, helvede, mand. Det er så typisk, det er. Og så skal den lige komme lige, hvor det er, jeg går ud af mit gemmested.
Den bruger det lige hjemme. Okay, nu går den væk. Så har vi chancen. Vi kan bare ikke gå hurtigt, vi kan ikke. Nej. Skal vi prøve at gå herind? Vi prøver, der er et gemmested herinde i hvert fald, mener jeg. Nej, det var der ikke. Pis. Jeg mente, der var et gemmested herinde. Hvad er det, jeg gemmer mig under? Når det er den der. What the fuck? Ja, den er lige uden for døren.